Jeg har et billede af mig selv, hvor jeg står ude på altanen og klar til at skal til håndboldtræning. Og jeg var jo stor af min alder, så jeg spillede faktisk på et damejuniorhold, selvom jeg kun var pigespiller. Og det damejuniorhold var ret godt. Endte faktisk med, at vi kom til jyske mesterskaber, og vi tabte finalen. Og jeg kan tydeligt huske, at jeg var ikke den bedste spiller på hold. Jeg var nok mere sådan 8.-9. mands spiller, men jeg var stregspiller. Og jeg har aldrig været sådan en, der kunne lide at smide mig på gulvet. Og lige præcis i den kamp, der bliver jeg taklet, hvor jeg får en frispilning. Og på en eller anden måde, så vælter jeg om på gulvet, uden at vide hvordan, og jeg slår mig lidt på knæet. Og tror næsten også, at jeg begynder at græde. Men jeg fik et straffe. Og det var så ikke mig, der tog det. Men bare det der, at jeg havde været med til, at vi fik et straffe, det kan jeg tydeligt huske i den kamp. Og så blev vi så nummer 2 til Jysk Mesterskabet den gang. Og det var så der, hvor jeg havde Niels Højbjerg, som er stadsdirektør i dag, som min håndboldtræner. Og det var meget sjovt. Ham er jeg rendt ind i igen nu, og vi sidder og snakker om helhedsplan for Gjellerup og Toshøj. Vi har lige været til landsmesterskaber i Humlebæk, hvor det foregik i mudder, hvor vi stod simpelthen i mudder til anklerne. Og der var vi altså ude at spille søndag morgen, og vi gjorde det. Altså, man tror, det er løgn af sådan nogle halvgamle kvinder, som også retter rundt i mudder op til anklerne, og man fik smask i hovedet, når man kastede bolden og sådan noget. Men bagefter, når man så stod der og fik badet, så var det jo rigtig sjovt at have været med til. Vi vandt ikke en eneste af kampene, men der var nogle kampe, der var bedre end andre. Festen om lørdagen, den gik jo altid. Når man spiller håndbold, så er man jo ikke et bedre hold, end at man har alle med på holdet. Og så er der jo nogle gange, der er nogen med på et hold, som måske ikke er så gode. Men det sjove er jo i håndbold, man skal være 7. Og så er man jo nødt til at tage dem med, der er. Og så kan det da godt være, at nogle gange så tænker man, ah, det er en lidt tung spiller her med, eller sådan noget. Men ellers, hvis ikke den spiller var der, så kunne vi jo ikke spille. Så man lærer sådan hvad kan man kalde det, at bruge de ressourcer, der er på et hold til at kunne spille. Og bagefter kan vi jo nogle gange sidde og diskutere de der detaljer om, og skændes lidt om, at dommeren ikke var god og sådan nogle ting. Men altså det der med, at der er nogle ting, der lykkes, det er rigtig fedt. I alle de år der med håndbold, der var det jo prioritet nummer 1. Og lige nu er min fritidsinteresse jo helhedsplan omkring Gjellerup og Toshøj, hvor jeg render til rigtig, rigtig mange møder, og det her arbejde i boligforeningen. Men så er jeg rigtig glad for, at jeg stadigvæk har håndbold en gang imellem, selvom jeg godt kunne ønske mig, at det var meget mere. Men det der frirum, der stadigvæk er inde imellem, når vi skal spille en kamp, det glæder mig altid til.